Der er helt stille på hotelværelset, mens jeg klæder mig af. Han lugter sprittet, men jeg tager hans hånd og placerer den på mit bryst. Og med en rutineret bevægelse lyner hans bukser ned og fisker et kondom frem fra min taske. Jeg når kun at rive plastikken, før han skubber min hånd til side. Jeg insisterer, men standser, da jeg mærker en brændende smerte i min hånd. Jeg ser på blodet og hvordan det trænger igennem det hvide lag. Han stirrer bare på mig, mens han knuger om barberbladet. Hvad skal jeg gøre? Jeg kan gå til politiet og anmelde ham. Men vil de høre på mig den her gang? Vil de tro på sådan en som mig? Eller risikerer jeg endnu en nat i fængsel? Jeg kan også bare tage hjem og håbe på, at i morgen bliver en bedre dag. Det her er ikke min historie. Jeg fortæller den i stedet for en ung sexarbejder i Etiopien, fordi at hun er nødt til at holde den del af sit liv hemmeligt for sin familie, myndighederne og samfundet.